Så er vi i gang. Så det er anden dagen på ski. Ja, det er anden dagen, der altid rammer hårdest. Ja, specielt fordi vi har sovet 3 timer. Vi kom hjem fra byen og skulle gå i seng, og valgte i stedet for at drikke mere øl. Så der faktisk starte vores drukspil op. Så er vi kommet hjem fra popcrawl. Det har været rigtig sjovt. Og nu har vi sådan noget her. Noget Fernet Branca. Nej, man skal lige slutte dagen på en Fernet. Det var en ret lousy idé, set i bagspejlet. Korf, jeg fik sgu da dig til at drikke sådan noget tabasco og saltvand ting. Nå ja, du gav mig saltvand. Det var... Ja, vi har haft en fest. Du spurgte, hvor du sagde, at enten skulle jeg gøre det, eller skulle jeg drikke Fernet eller sådan noget. Og jeg hader Fernet. Simon, hvordan er det, du har det med Fernet? Det er jo sådan Fernet. Det er jo ligesom at tage sin støvsuger, ikke? Så lige hælde en lille smule sprit ned i støvsugeren og så bare blande det. Og så tager man bare sådan... Og så får man fandme mange. Ja. Og nu får vi kakao, fordi vi må ikke drikke vores øl. Der står her, hvis... Ja. Lige nu, der Så... Ja. Mathias er lige knækket. Er det? Nej, men det var en god historie. Det kunne være sjovt. Men er det sådan lidt, så nu er vi sådan på sådan et åndssvagt sted, hvor vi kan ikke rigtig... Vi kan ikke komme videre. Vi er bare stuck in transit, som man siger. Kom ned af sort pist. Simon Korf, han er mega fuld. Fuck, jeg er stadig... Simon Korf, han var mega stiv, da han stod op, men der har han så også... Der er ikke noget at sove sådan noget. Nej. Det er afterski for seriøse mennesker, det her!